Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Spellbound Caves. Vi mangler den sidste her. Rumbling Cavern mangler vi at fikse. Så jeg har lært fra min fejl sidste gang, og så har jeg taget en seng med den her gang. Så sætter vi den her og sætter vores spawn point. Vi behøver ikke sove, det er ligegyldigt. Men skulle vi dø, så starter vi der nu. Så lad os prøve at gå ind og se, hvad der er inde i det her område herinde. Lava. Jeg kan ikke lide lava. Okay. Jeg skal lige prøve at lyse op her, før vi begynder at læse, hvad der står. Vedkommende faldt ned. Okay, hvad står der her? Warning, senior students and staff only. This cavern is very unstable. Please use extreme caution. Rumbling cavern. Very unstable. Det lyder ikke fedt. Se hvad vi har her. Okay. Hvad står der på det her skilt? Jeg tror der står food low. Ja, okay, vi kan tage det der brød. Sådan. Okay. Ja, yeah. Very unstable er vist ikke en overdrivelse. Og med den her hakke her, der har vi jo fortune, så nu får vi mere. Nu får vi mere kul. Okay, så er der noget, der sprang i luften der. Det er ikke så fedt. Så fjerne den her. Okay. Hvad har vi hernede? Vi har langt ned. Og langt og lava. Okay, kan vi få noget af det her måske? Det var godt, der ikke var lava hernede. Der er redstone. Åh, det er for fælden. Der har sikkert været en fælde hernede af en eller anden art. Så I vil have noget af det her til at lave et railing, altså et hegn, eller hvad man skal sige. Så jeg ikke bliver skudt ned fra den der ting deroppe. Så kan vi lige tage noget af det her. Den der, den så høj ud. Jeps, sådan. Jeg ved ikke, hvor meget vi får brug for. Men der er jo et eller andet, der skød her i hvert fald. Kan vi ikke bruge den der? What? Hvorfor? Okay, sådan. Så skal vi se, hvorfor fløj han ikke på mig til? Ja vel. Der er i hvert fald en masse monster. Jeg tror ikke, vi skal herned. Hej, nu har jeg gjort, så jeg kan komme herop. Det var dumt af mig. Sådan, nu kan de ikke. Okay, lad os komme væk herfra igen. Fik vi noget af det her grus? Det tror jeg, vi gjorde. Så vi kan komme op herfra. Hvor er de henne? De er alle sammen dernede. Okay. Jeg kan ikke lide det her. Jeg kan ikke lide, når der ikke er noget hegn, eller hvad man skal sige. Spis noget mad. Vi skal derhen. Okay, ham her, han bliver ved med at... Jeg ved, om jeg kan nakke ham. Ej, var det højt. Hvorfor skal det være så højt? Hvorfor kan de ikke... Efter alle de her år har de stadigvæk ikke lært at justere lydindstillingerne på lyden. Hvor er han henne? Jeg skulle ikke have kigget på ham. Han er garanteret hernede et eller andet sted. Er du hernede? Skal jeg rykke mod muren, så hvis han kommer, her er han. Kom nu herop, og lad os få det overstået. Jeg ved, om jeg kan slå ham ned i lava, det ved jeg, om jeg kan. Han tager ikke fall damage åbenbart, ikke nok i hvert fald. Han teleporterer. Kunne du ikke tage at dø engang? Døde han? Det gjorde han ikke. Fik jeg ham?
Jeg kan ikke høre ham længere. Okay, lad os bare komme ud herfra. Der er ingen grund til at stå her og bruge en masse tid på det her. Jeg tror ikke, han er efter mig mere. Nej, jeg kan ikke se ham i hvert fald. Okay, det jeg vil have det her til her gravel, det er så vi kan gøre sådan her. Fordi jeg har ikke lyst til at, hvis der står et skelet derovre og skyder, og så falder sidelæns ned her. Okay. Hvor er han henne? Hvor er han henne? Jeg kan ikke lide det her område. Jeg er utryg. Der. Hvor? Hvor er han henne? Jeg ved ikke, hvor han er henne. Lad os få... vi skal også bruge cobblestone. Det ser ud som om broen er i stykker her. Kan vi få det her til at falde? Wow. Okay. Og det bliver ved med at falde der. Hold da op. Åh, hunden gør. Ja, vi har fået hund forresten. Og hver gang der går nogen forbi ved vores dør, begynder den at gø. Jeg må have lige gå ud og se, hvad der er. Okay, jeg ved ikke, hvad det var. Hun gør alting. Sikke meget god her. Så havde det måske ikke været nødvendigt for mig at samle så meget. Nu har vi i hvert fald en væg. Nu kan jeg til ikke se, hvor vi skal hen. Det kunne have været farligt, det der. Okay, jeg bliver nødt til at tage det forsigtigt her. Jeg har ikke lyst til at skynde mig, og så finde ud af, at... Nej, okay. Vi skal ikke give dem en vej herop. Okay, hvad har vi? Jeg kan ikke se, hvor vi skal hen. Der er et lavafald der. Det kan være, vi skal derind. Til det der lava. Kan I høre alle monstrene lige hernede under mig? Hvad er de her? Kan de komme herop? Den kunne det i hvert fald ikke. Okay. Og jeg så... Der er en... Nej, det var nederkop. Jeg synes, det er sådan en spawner derovre. Men det var vist bare nederkop. Hvor skal vi hen? Her ville det godt være en night vision potion, men jeg har ikke nogen. Måske jeg lavede nogen der tilbage. Men den anden side, night vision potion, det kan også være lidt farligt, fordi så ved du ikke, hvor du har lyst op henne. Så. Men det ville nu være rart, hvis jeg kunne se, hvad der skete herinde. Har vi mere af det der? Det har vi. Sådan. Okay, der er et hul. Det var ikke der, den skulle være. Der. Jeg holder bare shiften. Jeg får stress af det her spil. Åh, det godeste. Der er et skelet derhenne. Han hoppede ned. Det var da sødt af ham. Og jeg holder bare shiften nede. Jeg tror, det væk, han har lavet her, det er sådan nogle player senses, når du kommer i nærheden af et eller andet område, så har han for eksempel en... skeletspawner, en eller anden spawner. Og så spawner de på en pressure plate, som tænder noget TNT, for eksempel. Jeg tror, det er det, han har gjort her. Men jeg er ikke sikker. Ligegyldigt hvad det er i hvert fald, så er det ikke noget, jeg bryder mig om. Nu ligger hunden her ved siden af mig. Så kan hun ikke høre hoveddøren så godt. Eller hvad der sker udenfor, herinde fra mit kontor. Okay, vi har lava der. Der er også noget derovre. Og der er en lava flod dernede. Prøv
prøv at se alt det der grus der. Fristes til at løbe på det, men hvis nu vi trigger et eller andet, så det hele falder ned, så vil vi miste alle vores gode ting. Vi kan ikke redde dem fra lavaen, hvis hovedet er noget. Vi kunne selvfølgelig hælde noget vand dernede. Fylder lige dem her op igen. Og der er jern herovre. Og der er lys derovre. Hvordan kommer vi derovre? Hvad skal vi her? Skal jeg virkelig til? Kan vi godt lige... For en sikkerheds skyld, så gør vi lige sådan her. Okay. Fordi skulle vi falde derned, vil vi stadigvæk dø. Men så vil forhåbentlig alle vores ting ikke falde i lava. Kan vi... Kan... Hjælp det. Ja. Jeg opdaterede gruset. Okay. Kan være, vi kan gøre det her også. Jeps. Godt. Okay. Så er der ikke nogen, der står og skyder på. Oh, skyder på os i hvert fald. Lige der. Er der noget her om os? Åh, jeg kan ikke lide det. Jeg kan virkelig ikke lide det her. Opdater. Fald ned. Tak. Okay. Fik jeg lavet det her ned til... Ja, okay, det er stadigvæk på vej derned. Så lad os tage den der væk. Og så se, om vi kan komme over. Jeg kan ikke nå derover. Jeg kan stadigvæk ikke nå. Okay. Jeg tror bare, jeg gør sådan her. Hvad er der derovre? Jeg tror, det der det er flis i boksen. Kan jeg se, der er glas? Lige der. Og det ser ud som om... Jeg ved ikke, hvad der er ovenpå, men det kunne godt ligne... grus. Eller ikke grus, hvad hedder det der? Mursten, som han bruger på sin flis i bokse. Du skal ligge... Åh, du godeste. Jeg får så meget stress af det her spil. Okay. Du godeste. Okay. Okay, okay. Vi skal ikke bruge den der lige nu. Lad os få den der på. Og hælde det der ned. Se om der er noget, der kan blive opdateret. Eller i hvert fald lave det der nede om til... om til lava, hvis der er. Til det kun lige kom dernede, det vand jeg hældte på hele derhen, der er virkelig langt dernede. Jeg har ikke lyst til at falde dernede. Det her jern må vi altså tage på et andet tidspunkt. Det kan jeg ikke gøre lige nu. Okay. Kan vi ikke komme... Vi skal derover på en eller anden måde. Hvordan gør vi det? Så hvis vi nu tager her. Og så lige over. Og så har vi i hvert fald en side fri. Hvis det giver mening. Så jeg har ryggen op mod det her. Hvad er der herinde? Ingenting. Jeg tror ikke, jeg vil have det der på min hotbar. Fordi så kommer jeg bare til at sætte det. Altså gruset. Det vil ikke fungere. Er det her noget, der kan opdateres? Det er det. Forsvind venligst. Tak. Okay. Det går ikke helt så hurtigt den her gang, fordi jeg har ikke lyst til at falde ned i det suppe dernede. Har vi mere? Det har vi. Vi har flere fakler. Der er langt over. Hold lige vent. Kan vi ikke? Sådan.
bruge vores vores skilt, knockback skilt her. Eller ikke skilt, hvad hedder det? Boon. Okay, jeg tror ikke, vi dør af at falde derned. Jeg har ikke lyst til at finde ud af det. Og jeg har ikke lyst til at lave en bro, så jeg tror bare, jeg prøver at grave igennem. Den her hakke her, den er heldigvis rimelig hurtig. Håber jeg er på vej den rigtige vej. Oh. Hvor var han? Du skal derned i hvert fald. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke lide at være højt op og... Det var ikke den, jeg skulle bruge. Er vi der ikke snart? Var det ikke her? Jeg synes, det var her i nærheden. Hvordan skulle man ellers komme herover, hvis ikke man laver sin egen ting? Skulle man så gå uden på alt det der? Det vil jeg ikke ture. Der er i hvert fald noget lys her. Hvad er det her? Er flis i boksen? Okay. Ha! Jeg skal lige ånde igen. Jeg ved ikke, hvad der skete. Det lød ikke, det lød ikke sjovt. Skal vi herop? Væk med dig. Nu ved jeg ikke, hvad der er sket efter alt det her. Det er sprunget i luften, og min vej stadigvæk er okay. Så godt. Sådan, så tror jeg ikke, de kan komme herop længere. Kan vi komme ud herfra nu? Hvis der er kister herinde, så er jeg sådan set lidt ligeglad. Jeg har ikke lyst til at være her et sekund længere, end jeg har behov for. Det var derovre, vi fik pink uld. Okay. Så tror jeg, vi skal derned til den dernede. Og du skulle ikke undre mig, om han har sat... Vi er henover. Okay, vi skal ikke igennem her. Kan vi gå igennem... Hvor langt over skal vi, for at vi kan komme ud og ned ad bjerget, i stedet for hen over lavaen? Du skulle ikke undre mig, han har sat ghast og blaze spawners og sådan noget. Jeg elsker Ghast og Blaze. Fordi de kan få dig på så lang afstand, og de despawner ikke så hurtigt som, som for eksempel skeletter og zombier og sådan noget. Sådan føles det i hvert fald. Kan vi komme den her vej rundt? På den anden side tror jeg, jeg gør lige sådan her. For en sikkerheds skyld. Bare så jeg ikke skal tilbage efter det, hvis det er. Fordi jeg har ikke lyst til at kravle ud på den der afsats igen. Okay. Og det vi gør sådan her, for en sikkerheds skyld.
bliver skyllet væk. Okay. Ej, jeg sveder. Jeg sveder af stress. Kan vi lige... jeg vil lige kunne se lidt mere her. Kan det... Falder det her ned, eller hvad? Det blev ikke opdateret, det der. Vi skal derned. Skal jeg sige, jeg synes, jeg hørte creeper falde. Det gjorde jeg også. Det må være en af de der... en af de der player sensor proximity ting. Kan vi komme hen over det her på en eller anden måde? Derfor vi ikke går på gruset. Jeg føler mig ikke tryg på nogen måde her. Jeg tror ikke, vi skal åbne til den side. Men vi skal derned på en eller anden måde. Hvordan kommer vi derned? Vi kan hoppe ned i vandet. Men hvordan kommer vi så op igen? Jeg har kun én vandkilde med. Og jeg har ikke set andet vand herinde. Hvad gør vi? Jeg tror, vi bliver... jeg tror, vi bliver nødt til at hoppe ned i vandet. Lad os gøre det tilbage herhenne fra, så. Så jeg ikke skal løbe herud, hvis der sker noget dumt. Hvordan kommer vi ind her? Her, tror jeg. Ja. Min shift-knap, den får arbejde i dag. Fordi jeg croucher hele tiden. Var det her, vi kom ind? Var det her, min er ulden, den er der? Okay. Sådan. Så kan vi komme ned her. Jeg tror, jeg bliver nødt til at hente noget mere vand. Jeg ved ikke, hvor der er noget. Men jeg løber lige tilbage. Jeg må kunne finde noget et eller andet sted. Så håber på, at der ikke er flere af de her overraskelser. Fordi jeg vil godt kunne komme op igen derfra. Var der ikke noget vand herinde? Jeg synes, en af de her, de var en med vand. Var det ikke den, hvor alle træerne... Der er også vand lige her i væggene. Dark Grove. Der var i hvert fald vand herinde. Er der, jeg kan se noget lige her. Jeg henter lige en spand. Sådan. Bare så vi kan bruge vand dernede, fordi vi skal hen over en masse lava, som I så. Og jeg vil godt have en måde at komme op igen. Altså svømme op af vandet der. Sådan. Det var ikke så slemt. Altså løbeturen efter vand, det var ikke så lang. Okay, okay. Lad os komme herover igen. Se, men var det her noget, der kunne falde ned? Var det ikke her et eller andet sted? Det er herovre.
optager det godt nok mine fakler, men det gør ikke lige så meget. Hvis vi kan få det der til at ske. See ya, suckers. Okay. Der var også noget her. Nej, det er faldet ned, tror jeg. Jeg vil bare ikke have nogen, der kommer tæt på, ligesom ham der stod inden der og skød. Det der jern der, det må vi hente på et andet tidspunkt. Havde jeg ikke noget? Jeg har 8 på mig, det er godt nok. Okay. Jeg har ingen stiger med, dem mistede jeg. Tror ikke, der er andet at gøre, end at... eller bare hoppe i. Og så håbe på, at det ikke er så slemt hernede. Der er masser af lava rundt om i hvert fald. Der kunne godt være spawner her alligevel. I kan se, at de er faldet ned her, der er. Skal jeg passe på, at jeg ikke falder i noget. I noget selv. Okay. Jeg tror ikke, der er andet at gøre, end at bare prøve. Lige i midten, så dem, der spawner på siden, ikke kan komme ud til mig. Skal jeg huske at lyse lidt op, så de ikke spawner bag ved mig. Har jeg ikke mere... Jeg skal lige have flere fakler. Sådan. Lige prøve at se. Jeg prøver at se, hvor højt op den er. Hvis du faldt ned der, så er der været game over. Hvorfor er der et tårn ved siden af? Og hvor kom du fra? Han kunne komme over der. Det kan vi ikke have. Vi skal ikke besøge på den måde. Okay. Stille og roligt. Jeg har ikke set noget endnu, der sådan får mig til at sige, at jeg skal den der vej. Det kan være, at vi skal prøve at gå over på væggen derovre. Og så gå langs med her. Der er en spawner her. Jeg ved ikke, hvad der er. Det var en ghast spawner. Det var godt, vi fik fjernet den. Det er... Der er en mere et eller andet sted. Der er mere jern her. Og lys. Der er lys herovre. Jeg ved ikke, hvad der sker, men jeg skal ikke være derude, når det sker. Okay, hvad står der her? Danger black magic curses. Black magic curses these halls. Det må næsten være indtil section 3. Fordi... Ja, det er det også. Og der er selvfølgelig lava dernede. Det er indtil section 3. Fordi det her, det er jo den sidste vej ud af indtil section 2. Så... Okay, så vi har fundet indtil section 3. Det er godt. Skal vi bare lige have lyst op her. Han gemmer gerne spawner inde under trapperne. Ja, se der. Det er ikke fordi, jeg vidste, den var der, men jeg har bare set dem så mange gange. Og de andre maps, jeg har spillet inde i vægge, inde i søjler, under spawner, under trapper og sådan noget. Han elsker at gemme de der spawner af steder, hvor de er svære at finde. Der er mere kul her. Og hvor er den der ghast? Nice. Sig mig, ej, var det en spawner, eller var det ham, der døde? Jeg tror, det var ham, der døde. Der er garanteret, der var en spawner der. Der var en her, og en under trappen. Der er garanteret flere hernede. Lad os lave det sidste af dem her. Jeg har mere kul. Okay, godt. Oh, det var den forkerte. Whee! Der er en mere heroppe.
prøv at se, hvordan de kommer bagfra der. Okay, nu løber vi væk lidt. Og der er garanteret også spawner ovenover her. Sådan så når du slås, så kommer de ned opfra, kunne jeg forestille mig. Okay. Skal lige have en løbetur mere. Ja. Nej. Nej. Og nu er der en ghast igen. Det vil sige, at jeg kommer i nærheden af en ghast spawner. Og så mens jeg står her, så kan de få lov til at spawne. Det er rigtig fedt. Jeg tror, den er ovenover, ovenover indgangen der. Sted. Jeg forsøger at være lidt forsigtig, mens vi healer her. Fik dem. Der er flere. En lille danset skelet. Og grunden til at gøre alt det her, det er fordi jeg skal derud til fliseboksen derude. Og det duer altså ikke at have garst og alt muligt til spawn imens. Hvad skal vi gøre? Vi skal derop. De er heroppe et eller andet sted, garanteret. Jeg ved, vi kan gøre sådan her. Mens vi healer. Jeg skal nok også egentlig tjekke, hvor langt det her afsnit det er blevet. Jeg kan i hvert fald komme herop på en eller anden måde. Hvor kommer de fra? Okay, alt min armor er gået af stykker. Ja. Det betyder retræte. Hvordan var det, jeg kom hertil? Var det ikke hen over her? Jeg synes, det var hen over her. Jeg tror, det var her, så noget, der sprang i luften. Det ser sådan ud. Okay. Vi må komme tilbage efter den der.
Nu skal jeg svømme op og hjem, og så skal jeg lave noget mere armor. Fordi vi kan ikke blive, I kan se, hvor meget skade jeg tager, hver gang jeg bliver ramt der. Så det duer ikke. Kan jeg egentlig svømme op ad den her? Det ved jeg ikke, om jeg kan. Og det går rimelig hurtigt. God udsigt. Så derover er indgangen til intersection 3. Okay. Nu skal jeg ikke falde ned herfra. Det vil være rigtig skidt. Nej. Oh, sådan. Jeg tror lige, jeg tager den her med. Sådan. Og så løber jeg tilbage til Victory Monument. Så kan vi lægge den her på. Det falder stadigvæk ned. Se. Og nu er min vej spærret igen. Ja. Jeg tror ikke, der sker noget. Så jeg løber tilbage til Victory Monument, og så stiller vi den her uld på. Og så må vi se, om vi kan få den der i næste afsnit, fordi jeg kan ikke fortsætte uden armor. Godt, så vi ses lige om lidt. Okay, pink her. Og så går ud fra, at i den der fleecy box ude i lavaen dernede, der tror jeg, grey, altså grå uld er. Og så de her to i en af dem, og de der tre i en i de andre. Ja. Okay, afsnittet er blevet alt for langt, så jeg vil stoppe for nu, så jeg har næsten ikke noget armor på. Jeg laver noget nyt armor, og så fortsætter vi dernede næste gang. Tak fordi du så med. Undskyld, afsnittet er blevet så langt. Vi ses næste gang. Hej hej.